langt væk. Nå, så det tror du. Du kommer aldrig i nærheden af vores chef. Ha! Ha! Au! Du får aldrig ramt på store stykker. Ulven er alt for genial til sådan nogle grisebasser, som jeg kan vinde over ham. Store stykke ulv er meget stærkere og meget klogere end dig og alle dine venner til sammen. Nu tager vi hende! Hey, Gambini, hvordan går det? Hey chef, ringer jeg på et dårligt tidspunkt? Nø, der sker ikke noget. Tak fordi du lige ringede og tjekkede, hvordan det går. Du er en superpartner. Det er min bedste plan nogensinde. Du var den bedste chef. Vi skal tjene for 10 millioner dollars i ægte diamanter. Og så spørger jeg nok jer selv, hvordan får vi diamanterne ud af Afrika? Det skal jeg sige jer. Vi fodrer dyrene med diamanterne. Og whoopsie, så sælger vi dyrene til vores haver, der er i Europa. Ej, det er løgn. Nej, det er genialt, det er genialt. Det er det. Chef, hvordan får vi en zebra til at spise diamanter? Vi spreder det ud over et græsplæne og roller. Får vi diamanterne ud af zebraen? Hvad tror I afføringsmidlet er opfundet for? I morgen holder præsidenten tale, og der skal vi stjæle hans kuffert med 10 millioner ægte diamanter. Præsident, nu må desværre bede dig om at aflyse din tale i dag. Dit liv kan være en fare. Aldrig! Jeg skal vise hele verden, hvordan Mozambique er det bedste land i verden til at beskytte dyrene. I denne kuffert er der 10 millioner dollars diamanter, og ikke et eneste dyr er dødt. Det er dyrevenligt minedrift. Mig og Agent Mini vil gøre vores bedste for at beskytte dig. Det er derfor, vi er her. Vi skal vise, at man godt kan lave minedrift, uden det går ud over dyrene. Diamanter her, og mit dyr der. I skal ikke tro på ham. Dyrene er ved at dø. Se, de kan næsten ikke bevæge sig. Diamantminerne ødelægger naturen. Snart har dyrene næsten ikke noget sted at bo. Hjemløse zebra i byerne. Løver, der laver pøller på jeres dørtrin. Er det det, vi har? Det er ham fyren Latifo, der har, vi skal stjæle diamanterne fra. Ja. Hvorfor er hun egentlig så vred på ham? Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, vi skal droppe det. I dropper ikke andet end jeres brok. Vil I have smæk? Er det det, I vil have? Nej, vi skal nok komme. Hvordan kunne du finde på at give mig diamanter på min fødselsdag? Vil du ikke have diamanter? Diamanter, de har ingen farver. Jeg vil have fyrværkeri, blomster, fjer. Hey, du der, jeg har brug for en stylist. Vil du have jobbet? Ja. Nu har vi fået diamanterne tilbage. Vi vil gøre alting for dyrene.